Jeg hedder Sandra. Jeg hedder Mark. Og vi har været sammen nu i næsten 10 år. Ja, det er virkelig så længe. Ja. Det var 2004. Ja. Havde vi en halv måneds pause? Det tror jeg vist, det var det. Mark, han havde en kæreste på det tidspunkt. Og jeg var lidt vild med Mark, så jeg gik og drillede ham lidt. Ja, og det sidste vandt hun, og så måtte jeg overgive mig. Det første kys. Kan du huske det? Jeg kan nemlig ikke huske det første kys. Det første kys, det kom en dag, hvor Mark han glemte nøglerne inde på instituttet til sit værelse. Og skulle ind til sig selv midt om natten. Og der var nattevagten gået i seng, så han kunne ikke komme ind til sig selv før næste morgen. Så han kom stille hen og bankede på døren, mens jeg var ved at børste tænder. Og så tænkte jeg, hvem er det? Så stod Mark ude foran og sagde, jeg har glemt mine nøgler, må jeg godt sove her i nat. Men så sagde hun, at jeg kun måtte komme ind, hvis jeg gav en et kys. Ja, så lige pludselig så kyssede vi. Det var varmt og dejligt. Jo, det er rigtig varmt og dejligt. Det, jeg synes, der er tiltrækkende ved Mark, det er, at han går op i sit tøj, og han træner. Og han bare går op i sig selv i det hele taget, hvordan han ser ud. Og han går op i det, han gør med liv og sjæl. Det, jeg synes, der er tiltrækkende ved Sandra, det er mange ting. Det er bare dufte, det er berøring, det er, at hun altid er så glad og positivt og godt humør. Og så laver hun kanon godt mad. Vi har boet sammen i, var det 4 år i Søborg? Ja. Og nu bor vi i Vandløse. I hver vores lejlighed. Ja. Også det der med, hvis man skal have venindehygge eller noget. Nu er jeg med i en tøseklub for eksempel derude, hvor vi bor. Så det er meget rart at kunne gå i, have sit eget, så Mark han ikke også er med. Ja, og hele lejligheden bliver spærret af, fordi der er tøseklub. Gør det jo svært at være nogle steder, når man ikke engang, så er man kun soveværdet, man kan være derinde. Selvom vi ikke bor sammen, er vi sammen hver dag. Enten i den ene eller den anden lejlighed. Den bedste oplevelse. En af de bedste, synes jeg, det har været, når vi har været i Sverige oppe ved din mormor og bedstefars hus, og vi har boet for os selv. Det synes jeg, det har været rigtig godt. Jamen, så går vi ture i skoven, eller vi hører lydbøger. Dengang Mark kunne se bedre, der spillede vi også. Der er tid til hygge, der er tid til at lave lige det, man gerne vil. Og til hinanden. Der er ikke noget, man skal nå. Hvad gør forholdet mellem jer to rigtig godt? Vi kender hinandens svagheder og stærke sider. Og det vi der ved, hvad vi skal gøre, hvis den ene nu lige pludselig bliver sur eller ked af det, eller vred over et eller andet, så ved man, at hvad man skal gøre, eller hvad man kan gøre for at få den anden i bedre humør. Jeres fælles drømme. Jeg tror bare gerne, vi vil have nogle oplevelser sammen, være sammen. Ja. Tror du ikke det? Vi har ikke så travlt. Altså, ja. Jeg tror bare gerne, vi vil nyde hinanden og være sammen, ja, om tingene. Vi tager en dag ad gangen, eller et år ad gangen, ja.
Og nu er det blevet 10, og ja, måske bliver det 20. Ingen ved det. Vi tager 10 år mere, hvis du vil. Det vil jeg gerne.